Nu er der lyd. Ser jeg ordentligt ud? Ja, du er fin. Hvordan ser jeg ud? Ingen siger frø. Så, nu er den ren derovre. Hvad er nu, de hedder? Kvaster? Mønsterark A. Og den skal være blå stregen. Og så står jeg selvfølgelig med en, der hedder C. Men jeg tror godt, I får så symbolikken. Skal jeg tage den forfra? Det skal jeg. Jeg kan ikke lige finde en, der hedder C. Jeg har stadigvæk forhåbentlig ikke styr på min elastik. Det klipper vi lige ud. Ja. Du må godt filme det, for det kan du bruge i julevideoen. Og så er der en dum flue. Nu har I haft mulighed for at følge vores julekalender her igennem december måned og set en masse YouTube-film, som jeg håber har været lærerige. Og måske har I også haft lidt sjov ud af det. Det har vi i hvert fald. Så her fra Stof og Sy vil jeg ønske jer alle sammen en rigtig glædelig jul.